Her har vi lige mit klasseværelse, og der kan vi jo se, at vi er i gang med at se lidt PowerPoint. De har lige fået pause, så nu er de så lige ude og få noget kaffe. Men ellers skal vi se, at PowerPoint det bliver da brugt i undervisningen en del. Både for at se, hvordan golfbanen ser ud, og, men også andre små emner jo. Det bruger de fleste lærere på Agricolice i en eller anden sammenhæng. Men bagved har vi selvfølgelig også tavlerne, som bliver flittigt brugt af nogle lærere i hvert fald. Jeg bruger i hvert fald en del. Både en almindelig tavle bagved, men også PowerPoint, som sagt. Her har vi så studiecentret, hvor eleverne de sidder inde og laver deres projekter. Som er beskrevet i rapporten også, bliver brugt til rigtig mange andre ting. Og de kan gå ind og se på elevplan og alt, hvad det vedrører deres uddannelser. Ja, det sidder en fast mand herinde på kontoret. Nu kommer det her. Ja. Lærerværelset, som vi har til vores forberedelse, det har jo selvfølgelig også vores egen station og medbringer vores egen bærbare. Det finder vi klar. Vi starter med atomets opbygning. Protoner findes inde i atomkernen, og de er positivt ladet. Det er P+'en her. Neutroner er neutralt ladet, og de er sammen med protonerne inde i atomkernen. Både protoner og neutroner vejer 1 unit. Elektroner er negativt ladet, og de findes ude i elektronskallerne rundt omkring atomkernen. Der er lige så mange protoner, som der er af elektroner, og det bestemmer. Og der skal være lige så mange protoner og elektroner i et atom, og det viser os, hvad atomnummeret er. Der må være et bestemt antal elektroner i hver skal. I den første må der være maks 2, så må der være 8, så må der være 18, og det fortsætter med 32, 32, 12 og 2. Tjek på den traktor her, og det vi går igennem, det er metalikolie, alt hvad der hedder luft, om der er noget der om alle boldene på hjul, og så noget de sidder som de skal, og vi tjekker vand, vi tjekker oliepind, vi tjekker køle, vi tjekker luftfilter. Selvom der ikke er noget sådan, det ikke er sådan helt, så kigger vi lige for sikkerheds skyld for, inden vi kan mærke, de er helt sikre. Og instrumenter selvfølgelig. Men nu har vi sådan en smart en her. Så er luftfilter. Nu har vi sådan en smart en her. Der står top, så den skal altid være en top. Det her, det skal altid være top, og der er de, når man har lavet sidst service-check, eller haft den her. Det har de så ikke gjort, men det gør. Og den det kan vi jo lige starte med, at vi kunne gøre. Vi kunne vende den her top, men den her, den skal sidde sådan her, den skal være top. Det er derfor, der står top. Og så er luftfilter herinde, men den her, den er så smart, jeg behøver ikke pille den her. Så kan jeg bare trykke her på, og så skulle der se, kan der komme jord ud. Fordi alt, selv alt støv her, godt se, en luftfilter, så den her luftfilter her, det rundt her, det vil sidde her. Så lidt støv, alt støven, det vil samle sig ned i den kile, der sidder her. Og så kan jeg, i stedet for at jeg skal til at bøve sådan, hver gang jeg skal lave service, så kan jeg bare trykke, og hvis der så, her der, når jeg gør sådan her, så vil der falde noget ud. Og hvis der ikke falder noget ud, så trænger det ikke til at bjørne. Så det er fint, det her. Her har vi et fagligt projekt, som nogle af eleverne har lavet i programmet Prezi. Og det, de har skrevet om, det er så en traktorhjem, hvor man kan se, hvilke redskaber kan man så hæfte på en traktor. Og der er det tilbage at kigge på, vi har forskellige havetyper. Såbedshave, stuphave og så videre. Vi vil kigge lidt på, hvad kan man så bruge den til, hvor langt går den i jorden og så videre. Hvor mange tænder har den, hvilke slags tænder. Stuphaven, når bruger man sådan i på året, og konglehaven, rosahaven. Så de bliver jo anvendt i forskellige sammenhænge, som vi så kan beskrive lidt omkring. Og der er det også ved det, når at tage nogle billeder, som vi måske selv har været ude og tage ud i barken ude, hvor de nu har været i gang med det praktiske arbejde.
Og så kan man så gå videre og kigge lidt på service check. Nogle af de ting, vi så i filmen, der er de ikke været inde og udpensle det nærmere, men har været inde og kigge lidt på B2'er. Aksler, og se hvad så det er lige. Det omkring sikkerhed kunne det være med. Det omkring hektar, hvor meget det fylder, det skal de i hvert fald bruge, når de skal ud og så, eller bringe gødning ud. Forskellige korntyper, hvor de har været inde og beskrive de forskellige kornarter, hvornår, ja, måske hvornår man sår dem, og hvad man kommer ud til. Men ellers et program, man bruger i stedet for PowerPoint. Som er et godt alternativ til PowerPoint. Yes.